Wow, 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 wow. Han fik virkelig nogle hits på mig der. What? Okay, han bruger makro, tror jeg. Jeg tror, han bruger makro. What the fuck? Okay, gabbet. Jeg kan ikke... What? What the fuck? What the fuck? Og nu er der en eller anden alarm. Holy, what the fuck? Hvad så der som jeg her i dag, der skal vi spille med Minecraft Survival Games. Og i dag der spiller vi på mappet Inertia. Jeg er ved at blive sådan pænt aggressiv. Jeg døde til en eller anden med fuld iron, og jeg havde fuld iron og diamantsko. What? What the fuck? Oh my fucking god, en hacker. What the fuck? Dig der. Der er Shabdullah. Jeg havde en rot. Jeg havde en rot hele tiden. Rip. Jeg ved ikke, om jeg brugte rotten, faktisk. Det kunne faktisk godt være, jeg gjorde det. Jeg kunne godt tænke mig en bue. What? Hvorfor registrerer jeg min headset? What the fuck? Det der, det giver bare ingen mening. I kunne se, jeg ramte ham. Min headset, det registrerer jo ikke. What the fucking fuck? Oh my god. De registrerer. Holy fucking shit, man. What? Hvorfor registrerer min headset?